Jeg hedder Cecilie Die, og jeg er keramiker i Skælskør og med i Kunstnerlaget Kit. Jeg er udlært pottemager, så noget af det, jeg er god til, det er at dreje. Og derfor tænkte jeg, at jeg kunne sidde og dreje lidt her, mens vi snakker. Jeg er jo som sagt udlært pottemager, så det vil sige, at jeg har simpelthen været i lære 4 år. Altså på samme måde, som man kan gå i lære som murer eller tømrer, så kunne man dengang gå i lære som pottemager, hvor man så sad og stort set drejede fra morgen til aften og blev god til det. Da jeg var en stor pige, så boede vi i en lejlighed, hvor der var en keramiker, der boede i huset. Så jeg kom til at gå til hånde der og blev glad for keramik. Jeg kan godt lide det, at det er så... man ser resultatet med det samme. Og når jeg sidder og drejer, så er det sådan helt, sådan flow-agtig fornemmelse. Altså når man sidder og bare... fylde et bræt med noget. Det er ofte, når der kommer nogen og vil og bestiller et eller andet, altså som skal bruge et eller andet bestemt, så får jeg nogle idéer til, hvordan man gør det. Og så har jeg jo et samarbejde med en anden keramiker, som laver dekorationer. Og vi har tit sådan en, kommer med en idé, og så bygger jeg videre på den eller omvendt, så vi får lavet nye ting på den måde. Altså, man kan sige, hvis nu at det her ikke blev sådan, som jeg ville have det, altså når jeg sidder og drejer et eller andet, så kan man jo gøre sådan her, så er der jo bare der igen. Altså, så der er jo ikke, man behøver jo ikke at beholde noget, man ikke kan lide. Det, som jeg er rigtig glad for nu, det er det samarbejde med Gitte Nurup, som laver de dekorationer. Så altså, når jeg har drejet noget, og hun har lavet dekorationer på, så når jeg tømmer ovnen og får nogle af de der ting ud, som hendes smukke dekorationer er på, så bliver jeg glad. Jamen altså især er jeg meget glad for vores Margrethe-stil, altså det med margueritterne på. Og vi kalder det jo Margrethe, fordi at det er jo Daisy, ligesom, altså det er jo hendes blomst, vores dronningsblomst, det er den der Marguerite. Og så startede vi med at lave, altså egentlig for at have en keramisk udgave af den sådan traditionelle Margrethe-skål. Altså i stedet for at have det der plastik i køkkenet, så kunne man have en keramisk skål med samme funktion. Så vi har startet den sådan, som en Margrethe-skål med Margrethe-version. Og vi har også foræret hende en af dem. Altså drømmen. Ved du, om hun var glad for den? Altså, det var hendes sekretær skrev i hvert fald... tak.